fra lokalerne tværs over. Ja, ingen problem. Der er jo selvfølgelig ikke ret mange parkeringspladser, men om der skulle være en deroppe, det kan du lige prøve at sige. Men vi har bedt, som I kan se på indbydelsen, så har vi jo sagt, hvor de skulle parkere. Hej, mami. Det kan jeg ikke engang huske. Det kan jeg ikke engang huske. Nu er det jo tid siden. Ja, det kan vi se på i indbydelsen Jeg jo. på, når jeg skal se Du er jo igen. også ved at blive gammel, ligesom mig, var. Ja, simpelthen. Jeg skal nok kigge. Og så gør vi, hvad vi får besked på. Vi skal nok rette ind, Anna. Nå, ja, men... Og der vil Det sgu tvivler jeg da ikke på. Det er ikke for... Ja, Det der er ikke masser af en mennesker, så... årsag. Det er så er... Ja. Fordi når vi så skal tilbage, så kan vi gå over plænen. Ja, men det kan jeg godt, ja. Og så ind til... Ja. Selskabslokalerne der. Ja. Ja. Men vi er jo ikke deroppe. Nej. Det er nedenunder. Ja, det er med på. Ja. Ja, det er med på. Det er med på. Og det klarer vi. Og vi Ja, da du Der var står på selvfølgelig- den terrasse, Ja, hvor vi det jeg spiste, godt ville have... så er det nede i venstre hjørne. ja, ja. Christina var jo med sidst, men vi kender jo ikke Anders. Og der er ikke mere plads. Der er... Hun er slet ikke hjemme, så det Nå, gør ikke noget. Hun er, nej. hun er ude at rejse. Ja, Det gør slet ikke spor. Det er helt i orden. Helt i orden. og Vi er bare glade for at blive inviteret. Vi har kun, Så vi har kun hvis I ikke skulle med, fået... jeg er så tæt på, også familiemæssigt. Og det så, er nogen, der er ude at og så rejse. inviterer vi to, der sådan ligesom stod på venteliste.